Hvor du fra? Hvor er du opvokset? Øh, jeg er fra Amager, hvor vi sidder nu. Ja. Så, Meget øh, langt ude. <laughs> ja, ja, altså lige nu sidder vi ret langt ude på Amager, men jeg bor lidt mere sådan starten af Amager. Ja. Men jeg er nok også mere en uh, Christianshavner-dreng, vil jeg sige. Ja. Så jeg er sådan opvokset på Amager, men gået i skole og, for, og folkeskole og gymnasie og vuggestue og sådan noget på Christianshavn. Helt vejen igennem. Så jamen, jeg har mere været sådan... Du ved, jeg er nærmest også lidt kristianit, kan ja. man sige, ikke? Er du det? Ja, ja, du er i sådan... Øh, var du meget på stedet som, som ung? Ja, ja, det var sådan noget, jeg tror, 11-12 år, der røg min første joint og sådan noget, ikke? <laughs> så, ja, <laughs> ja, men så fandt jeg hurtigt ud af, at jeg bare blev træt, og så, så, så det, det stoppede jeg med ret, ret hurtigt. Der ja. var så nogle andre, der ligesom, øh, ja... Hvem er, blevet, han, hvem er andre rosmidler Er det noget, du... Var du glad for? Ja, altså da jeg var DJ, der øh, var jeg rigtig glad for, for kokain og sådan noget. Ikke? Øhm, men altså, jeg har aldrig været afhængig. Jeg sige. Det var mere sådan en øh, arbejdsrelateret ting. Jamen altså, hvis du lavede, hvis du lavede DJ-job hver weekend? Ja, altså var så, det så var det jo, hver weekend? Ja, næsten i en periode, der var det, der var det sådan for meget, der var det overstregen, Ja. Overstregen. <laughs> <laughs> øh, hvad hedder det? <laughs> så, så der, var det, der var det alt for meget. Øhm, men det var aldrig sådan, at jeg gik derhjemme i hverdagen og tog det og sådan noget. Så for mig uh, var det et redskab. Du, synes du stadig at man er afhængig, hvis man tager det hver weekend? Weekends afhængig. Jo, men der var aldrig noget, der sådan... Øh, altså, sådan, det var som regel koblet op på, at jeg drak alkohol. Ja. Så sådan, hvis, jeg, øh, hvis jeg ikke drak, så havde jeg ikke lyst til at tage det. Nej. Øhm, så det var som regel du ved, lad os sige klokken 1-2 om natten, når man begyndte at være lidt træt, fordi jeg var ude og DJ i e torsdag og fredag, så fik jeg lyst til at, at tage noget. Ikke? Ja. Så jeg brugte det som sådan et redskab. Simpelthen, ikke? Ja, jeg så også godt dit interview med, med Kaka, ja. hvor han også snakker om, det hiver i en. Altså, ligesom når man leder det her liv, ikke? det hiver virkelig i en. Ja. Hvordan, hvordan brød du den cirkel? Altså, hvordan brød du det der med, at, at det, det der, den her festen, gang i den, det her, ja, DJ er ja, DJ-liv, du leder? Altså, min DJ-karriere var bygget op omkring, at jeg jo havde gjort det i 12 år, fra jeg var, jeg tror, jeg var omkring en 18. Altså, jeg vil sige, allerede da jeg var 16 år, begyndte jeg at promote og holde fester. Øh, af 15 rent faktisk. Var det rigtigt? Øh, ja. Øh, og det var sådan ikke helt så lovligt, fordi jeg jo ikke var gammel nok til at være på ja. Men, øh, Og så efter det, så begyndte jeg bare, jeg havde altid været musikalsk, og så tænkte jeg, okay, det var... Det var sjovt at spille musik. Altså, ham der DJ'en, han har er sgu da meget federe, han får al fissen, Og så det var sådan, man tænker som sådan en ung teenager, Ja, Så begyndte jeg så at dj e i stedet for. Øhm, og det gjorde jeg så til, jeg var ja, de der 28, cirka. Øhm, men jeg tror, at da jeg begynder at ramme de 24-25, der finder jeg ud af, at altså, der, der, der står man... På natklubber, du ved, når man starter en, en, sin DJ-karriere, som jeg gør som 18-19-årig, ja. så er det jo ret sjovt til at starte med, fordi man har sine venner med. Ja. Alle er jo klar på at tage i byen og have det sjovt. Og... Gang i det. Så, så ja. når jeg DJ'ede torsdag, fredag og fred lørdag, så havde jeg altid fire-fem venner med, der stod og drak med flaske og stod bag mig i pulten, og det var en fest, ikke? Ja. Men folk bliver jo ældre, og lige pludselig så begynder folk også at, få, altså, at forsvinde fra en side. Ja. Så, så den der fyldte pult blev lige pludselig ret tom, og lige pludselig så var det bare et arbejde. Så var det... Blev det ensomt. Ja, mega ensomt. Altså, det var super ensomt. Det endte jo med, at altså, du ved, de sidste seks år med dj der stod jeg jo og bandede og svoglede folk ude på dansegulvet. fordi, rigtigt. At, ja, fordi at jeg... Fordi at jeg var sådan, hvorfor fanden kan I have det sjovt, men jeg kan ikke. Er det rigtigt? Man? Ja, ja, det var, det var det er ret mørkt. mørkt på en eller anden måde. Ja, det var ret mørkt. Altså, det var sådan, øhm, jeg var fanget i det, fordi at jeg, jeg kunne ikke se nogen vej ud af, hvordan jeg ellers skulle tjene mine penge. Jeg følte selv, at jeg tjente, tjente godt. Ikke? Jo. Men det, der er med den der branche, den er det er, at medmindre du ejer så, så, bliver du fastholdt i, i, kan sige, i, i, et sådan, lønniveau. Ja. Du kommer ikke rigtig ud over det, medmindre du begynder at producere musik, eller bliver sådan en kæmpe stjerne. Det er ikke noget, du bliver rigtig rig ikke? Nej, altså jeg tror, jeg, jeg maxede den sådan ud. Du ved, hvis jeg havde en god måned som DJ, så en rigtig god måned, så kunne jeg måske tjene 50. Mm. Øhm, en god løn? Ja, det var en god løn, ja. men du ved, standard lå det på sådan noget 25-30. Altså, og det er jo også det er jo mange DJ-sæt. Man, når hvis man får 1.500 per gang, man spiller to timer, altså, du, det skal du gøre 20 gange på en måned for at bare at tjene 30.000 kroner. Ja. Så, så, det var sådan, til så det der regnestykke kunne jeg godt se, det var ikke sådan nemt at tjene penge. Og til gengæld så står man alene bag en pult og får tilbudt uh, sprut og stoffer, og, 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 man bliver bare sådan... Var det slidende? Jamen, det hæver ens krop totalt, Altså, så til sidst, så, så vågnede jeg jo bare op og var sådan... Altså, så var jeg træt af at vågne op. Øh, jeg, jeg, tog af DJ'et øh, torsdag, og så spillede jeg måske et eller to steder og torsdag, og så spillede jeg fredag måske en opvarmer et sted på en bar fra klokken 7 til klokken 10 og så videre på en natklub fra 11 til 1, og så en lukker på den, en anden natklub fra 3 til 5. Og så gjorde jeg det samme lørdag igen. Så på en weekend kunne jeg godt DJ'e sådan seks gange måske, ikke? Øh, hvilket var ret meget. Øh, så jeg vil nok sige, at jeg har nok i Danmark har jeg nok været en af de mest spillende DJ's Øhm, og det er der mange, der siger sådan What? Ja, sammen her Ja, hvad fanden foregår der? Ja. Men det er jo det sjove ved den branche Det er jo at Altså jeg har været væk i fem år Jeg har glemt ja. Altså det går lynhurtigt Så er du bare Så er du ude, ikke? Jamen jeg har slet ikke vidst, at du var DJ Før jeg så øh, din podcast med Kasper Christensen Ja Hvor jeg tænkte, hvad for noget? Ja Og han vidste det ikke engang selv At du havde DJ'et til hans op. <laughs> Nej, det er det ikke men det, var det... Også, det, var også, den periode, hvor han har været allermest fucked. Ja. Vi lader <laughs> mig, mig selv ind. <laughs> Mandet blevet kristen nu. Ja. Det er sjovt, at altså, hvad, altså, han tog MDMA-terapi, ikke? Jo, det var noget med MDMA-terapi, ja. og han øh, ligesom havde... Øh... har du prøvet det? MDMA? Ja. Jeg det har jeg også prøvet. terapi? Nej, ikke terapien. Heller ikke psykedelisk terapi? Nej. Har jeg, har prøvet? lidt, jeg har lidt tur at røre ved, hvad hedder det, psy Har du slet ikke ved det? Altså, jeg har taget ecstasy en gang. Ja. Øh, det gjorde jeg aldrig igen efter det fordi jeg havde en forfærdelig oplevelse med det i Berlin, ikke? Ja. Øhm, og så efter det så øh, ja, så rejste jeg. Det ikke. Er der ikke noget der er interesseret, altså er der ikke noget dig, der har lyst til at prøve psykedelia, altså få den her åbenbaringsagtige følelse? Jo, 100, altså og, og jeg kommer også til at gøre det en dag. Ja. Øhm, mit issue med det lige nu, det er at jeg er usikker på, om der er nogen steder i Danmark, hvor det bliver faciliteret korrekt. Mm. Øhm, og så har jeg to små børn. Jeg har en, en, en søn ja, på fire, en, en datter på snart tre. Ikke? Så jeg vil ikke altså sådan, Jeg skal ikke gøre et eller andet ved mig selv, som gør, at jeg sidder og. Får en psykose? Ja, jeg får en psykose, <laughs> og, og tror, at jeg kan flyve og sådan noget. Ja. Altså, det, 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 det er et dårligt tidspunkt. Ja. Der vil jeg måske godt have, at de er lidt ældre. Øh, men jo, jeg synes, det er super spændende. Det er altså, så spændende. Og altså det, det kan gøre ved, ligesom jeg snakkede med Umut øh, på min podcast, ikke? Ja. han var jo igennem den her terapi, ja. hvor det ændrede ham som menneske jo. Altså, han, øh, han fik kun huset ned på, på Fyn, og slog sig helt ned, og begyndte at lave content på nettet, i stedet for at, at være så ikke? Ja. som han var øh, før i tiden. Mm. Det er jo vildt, at det kan gøre det. Ja, ja. Det er, Smukt jo. Ja, det er helt vildt. Men øh, for mig lige nu, så er det sådan en... Øh, jeg venter. Ja. Jeg venter med det. Jeg er nysgerrig, men men øh, jeg venter med det. Altså alt, hvad jeg gør i mit liv øh, lige nu, det er målrettet mod at hvad man sige, være effektiv på arbejde. Ja. Øhm, altså så jeg arbejder kun 5-6 timer om dagen, ikke mere end det. Gør fordi, du? gør du det? Ja, fordi jeg kan ikke, øh, hvad hedder det, øh, jeg har jo haft firma og arbejdet 12 timer om dagen og tjent masser af penge men det lukkede jeg jo ned som jeg, som jeg tidligere nævnte at, at fordi jeg blev stresset og var en dårlig far ja. um, følte du dig som en dårlig far ja 100. altså øh, og det, det var jeg. jeg jeg kom hjem fra arbejde, og så var jeg ikke til stede ja. og jeg var sur jeg var og, sådan, og jeg var frustrated og sådan noget ikke? Um, så øh, så det gjorde jeg noget ved og det var også der hvor jeg ligesom startede podcasten op som jeg har nu at jeg valgte at sige fuck penge Uh, nu uh, går jeg sgu all in på det her podcast-game. Går fra en løn på plus 100.000 om måneden til, <laughs> til, til 15.000. <laughs> uh, det er et hårdt game. Og kæft, uh, det er et hård game. Til gengæld har jeg jo sparet, sparet penge op, så det er jo, det er jo fint. Jeg har sådan en okay runway til at kunne gøre det. Ja. Uh, men, men, uh, men det har været det værd, fordi jeg kan mærke, at jeg er mere nærværende med mine børn nu. Uh, og det er jo den klassiske måde, at jeg, jeg gider ikke at være... Men er, er det derfor, over du... gammel og ligge på min dødsseng, og så, og så være en af dem, der siger, jeg har tilbragt ikke nok tid sammen med mine børn. Jeg kan ikke ligge og mig over sådan en, sådan en grund, nej. grundting. Eller? Men er det derfor, du har lavet din podcast? Er det for din børns skyld, eller fordi du faktisk er øh, passioneret og engageret i at høre folks historier? Øhm, nej, altså øh, grunden til, da jeg startede med at lave min podcast, var det fordi, at jeg havde øh, virksomheden, som jeg havde, som lavede videoproduktion ja. digital markedsføring. Og jeg har jo produceret musik i 12 år, jeg har været DJ i 12 år, jeg har været på DR 3 og radio. Ja. Jeg forstår, hvordan lyd, god lyd er, hvordan man producerer god lyd. Jeg forstår akustik. Jeg havde videobyrået, så jeg forstår, hvordan man bruger lys, kamera, alle de her ting her. Jeg vidste, at podcasting var en niche, der var på vej frem her for en, to, tre år siden. Ja. Så tænkte jeg, jeg laver sgu da et podcaststudie, fordi jeg jo har haft et musikstudie før. Og så kombinerer vi det med video, så det skal være sådan en video podcast studie Fordi jeg kunne se en case i, at der var penge i det. Øhm, og så øh, leger jeg et rum, og så øh, tænker jeg, hvordan får jeg promoveret det her studie her? Mm. Jamen det gør jeg jo selvfølgelig ved at smide mig selv under bussen. Og jeg havde lavet været radiovært på B3 før, sådan noget, et program, der hed Unka Bunker. Og øh, jamen, så smider jeg mig selv under bussen, og så laver jeg en, øh, en podcast. Øh, den kalder jeg så Ludvigs Podcast, og, og grunden til, at jeg vælger at kalde den Ludvigs Podcast, det er lidt for at holde døren åben i forhold til, fordi min, min branding og marketing marketinghjerne, den vidste godt, at, at øh, den, den, det bedste produkt, man kan promovere, det sig selv. Mm. Så hvis jeg kalder den Ludvigs Podcast, så for det første, så kan jeg ligesom gøre det lidt, som jeg gerne vil, yeah. så vil sige, at jeg kan have mig selv med i det, øh, men det bliver også kan man sige, min person, der ligesom bliver... Båret frem ja, branded, på en branded. Øhm, Og jeg havde også lidt sådan skummel Bagtanke med at jeg godt en eller anden dag Kunne tænke mig ikke at være influencer Men jeg kunne godt tænke mig at være øhm, På en eller anden måde sådan en mediepersonlighed Altså sådan en der altså, Hvor man ligesom siger okay mit navn mit, Og jeg vidste også at Ludvig var et navn Som ikke alle havde mm. Så der var også en, en, en unik selling proposition der ikke? Er du ikke bange for at blive rollemodel? Øhm, hvad hvis det du kan varetage opgaven til At være rollemodel for, for folk? Øhm, det kan jeg sagtens det har jeg intet mod. Jeg har altid elsket at hjælpe mennesker. Jeg har altid været typen, der... Og det er ikke fordi, jeg skal sidde sådan og, og, og hvad hedder det, øhm, puske glorien på mig selv. Men altså, når, når den tykke dreng i folkeskolen blev, blev mobbet, øh, så brugte jeg min størrelse. Jeg har altid været den højeste og den største til at stoppe mobberne. Ja. Jeg har altid været den, der har hjulpet andre mennesker. Jeg har altid fået et kick ud af at hjælpe at tale med andre mennesker om deres problemer, og føle, at jeg på en eller anden måde hjælper dem med et eller andet. Tror du så, ikke, Tror du Så ikke? den der rolle, den er jeg meget, meget, sådan, meget klar på. Tror du ikke, at den tykke dreng i klassen ikke var blevet mobbet, hvis ikke hans forældre havde tilladt ham at blive tyk? Jo, det kan der selvfølgelig være noget om, ikke? Men, men man kan så også sige, at altså, børn, hos børn jeg synes ikke, at man kan give et, et, et tykt barn skylden for at være overvægtig. <laughs> ja, ja, fordi, at, fordi det, det, er jo ja, det, er det her er det, jeg gør nej, nej, nej. Jamen, jamen, det, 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 er det her med, at... at um, jeg giver skylden lidt. Ja, man skal, man skal give, for, man skal give det altid forældrene skyld. Det er det nemlig. Ja. Det er altid forældrenes skyld, at noget, at noget, noget går galt. Altså, øh, så sådan, jeg er jo sindssygt glad for, at min mor, hun har lært mig, øh, hvad hedder det, hvordan... Øh, hvordan man er et ordentligt menneske og passer godt på sine venner. Ja. Altså sådan, det, det er hende, jeg har det fra. Ikke? At jeg øh, på en eller anden måde har haft den her beskyttertrang overfor. Altså, jeg tror, min retfærdighedssands har altid været ekstremt skærpet. Mm. Øh, også da jeg var lille. Hvis der var noget, der var uretfærdigt, også over for mig selv, så kunne jeg blive rigtig ked af det over Men også hvis der var noget, der er uretfærdigt over for andre, så reagerer jeg også på det. Øh, og det er sådan en, det er sådan en evne ved mig selv, som jeg godt kan lide. At, at jeg, sådan, jeg kan godt lide, at at ting er ret færdige. Ja. Du, du øh. føler, du har et godt moralsk kompas? Øh, ja, det, det vil jeg sige. Altså sådan, øh, jeg tror, min, sådan, min selvtillid i den retning har altid været sådan har altid været ret, ret skærpet. Ikke? Hvordan ser du på vores samfund i dag? Altså I forhold til deres moralsk kompas, hvis vi, hvis vi siger majoriteten. Hvis man siger Indre København, deres, deres syn på for eksempel provinsbyer og sådan noget, ikke? Mm -hmm. det, jeg synes lidt, at man negligerer provinsbyerne, mm -hmm. og så handler det bare om Enhedslisten og København. Mm -hmm. Det har jeg et meget stort problem med. Altså, jeg tror sådan... Øh... Altså, hvis man kigger sådan generelt på det moralske kompas i den moderne verden, så er det jo helt, øh... så er det helt skævt, jo <laughs> Det er jo altså, bruget. Øh, ja, så altså, jeg tror, det er mere sådan i retning af, at jeg... Øh verden. Jeg er begyndt at lave sådan en nyhedsbrev, hvor jeg sådan, udover at give, jeg giver redskaber videre, så er jeg også begyndt sådan bare at skrive, og skrive mine tanker ned, og det mm. kommer også med i det her nyhedsbrev. Ja. Og det nyhedsbrev, som jeg udgiver her... Er det et politisk i, nyhedsbrev? Nej, okay. det er bare mine tanker, og tips og tricks og hacks og sådan noget, det er alt muligt blandet. Jeg har set lidt af det på YouTube også, du begyndte at, ja. at, kunne at gå på det format. Det er meget fedt. Og, altså min... Øh, jeg gik på strået her forleden dag. Ja eller på rådhuspladsen, kigge igennem rådhuspladsen. Øh, og når man ligesom går en tur, så kan man jo, når man går rundt i sin egen verden, så kommer man rundt og kigger på sin telefon og sådan noget. Og lige pludselig så tænker jeg sådan, okay, lad, lad mig lige prøve at kigge op, ja. og se, hvordan verden egentlig er. Mm. Lad mig prøve sådan at anskue verden som den, som, altså med sådan rene øjne. Mm. Øhm, og lige meget, hvor du går, alle de reklamer eksempelvis, der hænger på, på husene og sådan noget, ja. det, er, det er junk food, det er fucking Ben Jerry's, sukker ja. sukkerting, det er alkohol, ja. det er plastikoperationer. Det er, al, altså sådan, det er alt sammen ting, som sådan er sygt. Ja, som sådan er, er med til sådan at, at, skade os ja. øh, på en eller anden mærkelig måde. Så det er, sådan begyndt at gå, det gået sådan op for mig, at den verden, som vi lever i, den, den, den ved, det, den ved det ikke godt. Men hvis Egentlig? man heller ikke ved det, Altså hvis man ikke kan anerkende, at verden ikke ved egentlig godt, mm. så kan du heller ikke kæmpe imod det. Nej. Øh, og det er sådan det, jeg sådan, øh, også tror, jeg jeg ligesom gør lidt med, med podcasten her. Fordi der kan være mange, der sådan stiller mig spørgsmål. Sådan, er du ikke øh, træt af hele tiden at skulle prøve nogle nye ting af? Er du ikke træt af at prøve at biohægt dig selv til at blive ældre? Er du ikke træt af at prøve at spise sundere prøve nye træningsformer og alle de her ting her? Hvornår slapper du af? Hvornår sætter du dig bare ned og, og chiller? jeg har sådan et... Altså sådan, jeg tror på, at livsglæde, det sker, øh, når man udvikler sig. Altså sådan, det er det jo. For, for mig er, er stillstand for længe af gangen slet ikke acceptabelt. Til, til gang til nedfald. Altså. Ja. Det at komme ud af komfortzonen, det er jo det, der gør mennesker til, ja. til, til de mennesker, de er. Ikke? Ja. Men det er sjovt, det du siger med reklamer over det hele, og det med, at med, med verden bliver det godt. Mm. Tror du, agenda? Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror, det er ret let at tage sølvpapirshatten på at være sådan... Er det ikke så meget sølvpapirshat? Nej, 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 Fordi jeg er altid... Jeg, I altid I jeg, altid men, jeg mener sgu mere af, af, af virksomhederne, at af det er agenda for deres side. Og, ja, selvfølgelig, selvfølgelig er det en agenda, altså, fordi at, at man skulle være virkelig dårlig til at drive en virksomhed, hvis man ikke ville tjene penge. Ja. Så jeg tror, det er sådan en... Øhm, øh, altså, selvfølgelig er det jo det er en profitgenererende agenda, hvor et menneske er blevet glemt i den ligning. Der er blevet skabt nogle systemer, som... Ja, jeg tror til at starte med, har så starter man en virksomhed ud og så tænker, at vi er nødt til at overleve, vi skal betale vores husleje og vores lønninger og sådan noget. Og så bliver snakken profit, og så handler det hele bare om profit, og så glemmer man egentlig den mission, man kommer fra. Ikke? Yeah. Altså det er jo super mærkeligt, at altså, hvis du kigger på madvarer for eksempel, ikke? Mm. At, at, at økologiske ting skal hedde et økologisk æble. Yeah. Eller økologisk broccoli. Nej, det skal bare hedde broccoli. Yeah. <laughs> Ja. Så skal jeg æblene, der ikke er økologiske, de skal hedde sprøjtet. Æblen, ja, ja, fuck og, og der hedder, der skal hedde sprøjtet broccoli. Ja, tak. Altså, det er hele sådan måden, vi taler om ting på, og, og, og det er ikke kun madvarer, det er jo også sådan, alt. Ligesom alt, alt i livet. Øhm, vi er så dopamin... Jeg havde en uh, podcast i dag, hvor vi blandt andet snakkede om det, ikke? at ja. vi er så dopamindrevet som mennesker. Vi er blevet så vant til, at vi skal have så mange impulser, positive impulser, små øh, hele tiden fra vores telefon, det, vi skal spise noget sukker, vi skal have en eller anden energidrik, vi skal hele tiden have sådan små dopaminboost. Ja. Og det, du bare gør ved os desværre, det er, at vi bliver så mættet af dopamin, at vi kan ikke mærke, når vi får den. Ja, det er rigtigt. Altså, vi er jo narkomaner. Ja. Så sådan, så sådan en, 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 ting, man burde gøre, det var sådan, jeg kan ikke huske, om det var, jeg så sådan en video, men han siger sådan, at vi er nødt til at øh, afsensificere os dopamin. Altså, vi er nødt til sådan at detoxe dopamin på en eller anden mærkelig måde. Og den eneste måde at gøre det på, det er ved at undlade at få dopaminen, og måske gøre noget, der er modsatrettet dopaminen. Så lad os sige, hvad er det, hvad er det værste, du kan gøre, øh, som, eller hvad, hvad, er det mest, hvad er den mest diametrale modsætning, du kan gøre, øh, end at sidde og swipe på din telefon? Ja. Hvad kunne det være? Det kunne være for eksempel, at du satte dig foran en hvid væg, og bare kiggede ind i den 10 minutter. <laughs> ja. Og det siger han, man skal gøre. <coughs> Ham der er den der, ikke? Hvorfor få tankerne til at... Bare for at kede dig. Fordi det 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 vores dopaminafhængighed, og det er også noget, jeg fokuserer på i øjeblikket, ikke? Altså, jeg er så afhængig af den fucking telefon, Samme og så de overspringshandlinger, og få en kop kaffe, det er også dopamin, ja. eller drikke det her og sådan noget. Alt er bare dopamin, ikke? Ja. At, jeg, at jeg ikke sætter mig ned, jeg sætter mig ikke på min flade og passer mit arbejde, fordi jeg ved, at der hele tiden er noget, der er lidt bedre. Så det, du gør ved at sætte dig ned og kigge ind i en væg i 10 minutter, det er, jeg kan, jeg kan love dig for, at efter du har siddet og gloet ind i en væg i 10 minutter og kvarter, så det der arbejde, du ikke gider at lave, det, ser har det, det har du lyst til, de <laughs> ja, lyst, ikke? det giver mening. Så det er jo den der, hvad hedder det... Øhm... Men hvordan vil du forklare det til resten af Danmark? <laughs> det har de ikke tænkt sig. Nej, altså det, det, der jo, det der jo er så skide besværligt med os mennesker, mm. det er, at vi skal erfare ting selv. Så, så man kan jo sagtens sidde og have sådan en løftet pegefinger. Og du ved, der er også mange, der misforstår min podcast med, at det skal være sådan en løftet pegefinger. Der er mange, der skriver sådan... Det synes jeg ikke, det er rodet. Nej, men det, det, er jeg glad for, at du ikke gør, men jeg får den besked rigtig meget. Sådan, hvorfor du ved, skal han være mit moralsk kompas? at, have, at jeg aldrig prøvede, Altså, jeg har aldrig nogensinde påstået, at jeg skal være nogens moralsk kompas, eller løfte en pegefinger. Mm -hmm. Det jeg gør, det er, at jeg er nysgerrig. Jeg er nysgerrig, og jeg er ikke bange for at være nysgerrig. Jeg er, ikke, jeg er ikke bange for at være nysgerrig, også selvom det gør ondt nogle gange at være nysgerrig. Mm, det gør det. Øhm, det er også en anden ting, jeg tænker meget over. Ikke? Det her med, at, at folk generelt er virkelig bange for at være nysgerrig, og prøve, prøve nye ting af. Øhm, altså... Folk, folk kan godt lide at være komfortable. Og hvis de er komfortable, så tør de ikke gå ud af den grænse. Ja, altså, altså nysgerrigheden, nysgerrigheden... Altså folk er bange for at være nysgerrig, fordi det gør ondt på dem. Og ja. hvordan kan det gøre ondt at være nysgerrig? Det kan du jo blandt andet, ved, at man kender den der typiske ting ved, at man... Hvad hedder det? Øhm, lad os sige... Øhm, man er mor. mm og der er en der siger til et middagselskab, jeg opdrager mine børn på den her måde, de får aldrig lov til at spise det her, mm. så vil den, den typiske mor nok sidde og tænke, oh hun sagde det her, at hun ikke gør, men sådan gør jeg jo, derfor må hun synes at jeg er en dårlig mor. Eller der er en ven der siger til dig, jeg spiser kun broccoli og træner CrossFit, det gør mit liv meget federe, og så tænker du, oh ja, for det gør, det gør jeg, jeg, jo. jeg jo ikke, det er ikke ja, som, at han jo tænke at jeg er fed ulækker eller dum eller et eller andet, ikke? Det er, jeg synes, det er en meget, meget god ting, at du siger det på, fordi jeg, det er sådan, jeg tænker, at samfundet faktisk er generelt. Der er en måde at se tingene på. Hvis ikke du er med den måde, man ser tingene på, så, så er du forkert på den, ikke? Hvis nu man siger, at jeg, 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 jeg synes jo for eksempel, at... Øhm, hvad fanden kan man sige? Jeg, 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 ser ikke mig selv som minoritet, for eksempel. Mm -hmm. Hvor, hvor jeg, hvor, jeg, tit hører, at, jeg, at, hvide mennesker skal fortælle mig, hvordan jeg skal have det. Du skal mm have -hmm. have dårligt, du er min minoritet. Det føler jeg overhovedet ikke jo. Nej. Ligesom, altså, jeg kan sagtens sidde her og sige, at jeg står lidt ved brun. Vil, vil, du kunne sidde på podcasten og sige, at jeg står der ved hvid? Ikke højt. Altså, nej, det vil lynhurtigt blive klippet, i hvert fald. Ja. <laughs> til, er en man synes, eller anden mærkelig synes ikke, at det er en lille smule skørt? Ligesom jeg, jeg så øhm, til Pride, der har de lavet det sådan, så de sorte står forrest. Mm. Så kommer de gule. Ja. Så kommer grønledende. Og så er de hvide bagerst i bussen, ikke? Ja. Det er meget sjovt. Det minder lidt om Rosa Parks, hvis man tænker over det ja. bagerst i bussen, ikke? Er, er, tror du, historien går igen? Er, bare på omvendt måde? Ligesom... Ja, altså sådan, ved, når man snakker om det her med sådan minoriteter, ja. øhm, og minoritetsmindsetet og sådan noget, ja. der tror jeg, der ligger noget giftigt i det. Altså, og for rollen. Man, ja, det tror jeg helt klart, at man skal... Der er all in på Alex Slag, og du ved, altså alt sådan noget her. Det er glad for, ja. Øhm, men, jeg, men jeg har da også sådan lidt, Hvis jeg har det godt med den, jeg er, mm. og du har det godt med den, du mm. er, mm. men der er nogen, der ikke har det godt med den, de er... Øh, hvis de har brug for noget ekstra kærlighed, så har, jeg, så har jeg nok at give af. så, så gør det mig ikke noget, at de har brug for men, det næste Men, men stikker. skal, det det dig, bare fordi det har det dårligt? Du har ikke gjort noget. Du har, det, du ikke gør for, at din forfædres forfædre og forfædre har haft Nej, slaver. Men, men så, vil jeg, så, vil jeg, så vil jeg give dig en udfordring. Fordi at, at den udfordring, den hedder som regel, at når, når, jeg, når jeg møder et argument som det, ja så plejer jeg at sige, giv mig et eksempel på, at du har oplevet, at du bliver trynet eksempelvis. Altså, giv mig et eksempel på, at du oplever det tit i medierne, eller et andet. Og den er svær. Det er svært. Fordi at det, jeg ligesom oplever i forhold til... Øh... Nu snakker jeg med alle mulige eksperter i min podcast. Mm -hmm. Jeg snakker, der snakker med folk, der er meget venstreorienterede, folk, der er meget højrehanterede. Ja. Jeg snakker med folk, der er all in på Andrew Tate, og på den bølge, øh, og manden skal frem, og, og, og folk, der sådan også er superfeminister eksempelvis, ja. eller meget woke. Øhm, jeg kan godt forstå begge sider af samme sag, men det er bare, og det er sådan en ting, jeg har, har snakket om før, det er, at og jeg er nemlig selv blevet lidt udsat for det, at hvis jeg for eksempel har set en Andrew Tate-video på, på Instagram eller på TikTok eller whatever, og jeg har set den færdig, så ved algoritmen, at jeg har set den færdig. Mm. Så ved algoritmen, at jeg har siddet og tjekket det ud. Det vil sige, at de sociale medier sender mig mere af <laughs> den slags videoer. Ja. Så basically kan de sociale medier, hvis jeg er en asguy, kan den gøre mig om, omprogrammere mig til en, til en, hvad hedder det, til en, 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 en pat guy, ja. hvis jeg ser de forkerte videoer. Det er jo, Og det, det, det samme kan også ske med, <laughs> altså det skete lidt med mig, for eksempel med Andrew Tate. Ikke at jeg sådan, altså jeg kan godt lide nogle af de ting, som Andrew Tate siger. Jeg er fuldstændig enig. Hvilke ting? jamen altså, den her med, at man er ansvarlig for sit eget liv, og man skal gå ned og få trænet, og, og du ved sådan, altså du er alle har det hårdt. Ja. Den, den, der mentalitet der, fordi det var også det, der fik mig frem til, hvor jeg er i dag med min, eller hvor jeg var Præcis. med min virksomhed, og ja. fik Genere. mig ud af hullet. Mm. Det var Gary Vaynerchuk, der gjorde det, og mange af de ting, han sagde, var ja. meget historisk, ligesom Andrew Tate også siger i dag. Uh, Gary Vaynerchuk, han er bare blevet sådan lidt blød i det. Ja, det er han. Men det, der bare med det, det er, at man skal bare passe på, når man bevæger sig på de sociale medier, at man ikke kun får én ting. Altså, at man ikke kun får Andrew Tate og den slags videoer der. For ja. så bliver du også det der. Det... Og til sidst så oplevede jeg, at, at jeg nærmest begyndte at være sådan et irriteret på kvinder generelt. Altså, fordi at jeg simpelthen havde fået så meget af det der fucking indhold, ikke? og til sidst så kunne jeg ikke rigtig sådan, så kunne jeg ikke rigtig sådan kende mig selv mere. Jeg var blevet så sur. Og det er fucking hårdt at være sur. Ja. Altså, Jeg vil meget hellere være glad, mm. end jeg vil rende rundt og være sur. Og så må jeg også spørge mig selv, Altså, alle de ting, der bliver snakket om, det er noget, andre har erfaret. Men har jeg selv erfaret de ting, som de siger i de her videoer? her? Mm. Har jeg selv erfaret, at der er nogen, der har snakket grimt om mig og kaldt mig en, en hvid, siskyndet mand eller et eller andet? Ikke? Altså, er det noget, jeg har oplevet meget med mit men, liv? Men det gør er det, sådan... det gør de jo ikke direkte personligt, men det gør de det bredt spektrum. Ja. Du, ligesom du siger, at man bliver, man bliver, øhm, hurtigt øh, ramt af en og så ryger man i algoritme. Mm. Det er, og de danske medier, de har jo deres egen algoritme, hvor de presser ting ud igennem deres medier, og det har jo en tydelig agenda, at man, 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 man presser transseksualitet ud, og man presser jo drag queen shows ud, og sådan noget, ikke? og det er en god ting. Mm. Det bliver ikke nødvendigvis være en dårlig ting, men jeg synes, det at presse det ned over på folk, det synes jeg er en elendig ting. Fordi dengang jeg var ung, der havde man jo ikke, der lærte jeg jo ikke om 6, og 7. klasse, tror jeg. Men, men mit problem det er bare, at jeg føler ikke, at det bliver presset ned over hovedet på mig. For det jeg, synes du jeg, ikke? Jeg, jeg, nej, jeg har svært ved at se, hvor det bliver presset ned over hovedet på men mig. Måske min. siger du ikke, det er? Øh, jo, ikke sådan super meget. Altså generelt så absorberer jeg ikke så meget medier. Nej. Altså, øhm, så, men jeg, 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 føler ikke, at det bliver sådan... Så du synes ikke, at vores samfund det har skiftet sig for fem år siden til nu? Øhm, jo, altså, jeg tror, jeg vil, jeg vil rent faktisk nærmere sige, at det er ikke så meget, at det er det ene eller det andet. Det er ikke så meget, at det er, er wokeism mod alt det andet, men jeg tror, at vi godt kunne give noget mere kærlighed til mændene, altså til dem, der føler sig som mænd, så er det er måske hellere den snak, man skal have. Ja. Måske er det okay, at der er nogen, som har været undertrykt i rigtig lang tid, der får noget kærlighed på mm. medierne, men glemmer vi samtidig også måske nogle utilpassede unge mænd, der sidder ikke helt ved hvordan de skal være i ja, ja, og, og det det skulle det mere være den snak. Ja. Så det, i stedet for at sige sådan, vi lukker ned for det her, vi behøver ikke at lukke noget. Ned. Altså hvor, hvor, hvorfor skulle man hvorfor skulle man lukke noget ned, hvor det måske gør noget godt for nogle for nogle mennesker? Ikke? Det godt men, jeg kan godt. men det er fordi at jeg har det godt i øjeblikket har jeg det godt med hvem jeg er. Og jeg føler, at jeg sådan har masser af kærlighed, masser af overskud. Også fordi jeg let er lidt at komme ud af den der algoritme der. Ja. Så jeg er ikke sådan sur mere. Nej. Jeg render ikke rundt der og er træt og sådan sur på livet og sådan noget. Fordi det blev jeg sgu lidt af det der. Igen, ikke at jeg siger, var, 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 det kun det, der gjorde det? Eller var der andre ting, der spillede ind? Ja, fordi jeg sådan... Altså... Jeg tror ærligt talt, at de fleste mennesker vil have godt af at slukke for deres medieindtag en gang imellem. Bare en uge. Og bare, ja, ja, og bare begynde at lytte til Lydhus podcast. Ja. Ej. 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 Nej. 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 Nej, men ja, men, du ved sådan, altså, altså øhm, ha, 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 godt af, altså måske spørge sig selv, sådan, når, når man går i seng, hvor mange ting er jeg blevet forarvet over i dag? Eller hvor mange ting er jeg gjort på bliver du, bliver, du forarvet tit? er, der også... ting, der krænker dig? Øhm, Nej, altså sådan... Jo, altså... Hvis jeg, hvis jeg føler, at jeg bliver gjort en, en, del af en eller anden form for politisk agenda, og jeg ikke sådan har et behov for det, det har jeg oplevet én gang med min podcast. Ikke? Med angående hvad? Øhm, det var... Det var et eller andet, en eller anden radiovært på P3, der gav mig et red flag, åbenbart. Eller eller andet, <laughs> hvad var det at, red flag? jamen, det var, at, øh, sådan noget, at jeg var sådan det var netop den der, jeg var en hvid, sidstkønnet mand. Ja. <laughs> du sagde, det ligesom du lige har sagt, mm. det har du ikke aldrig oplevet. Det har du jo oplevet. Jo, jo jeg sagde, jeg har oplevet det en gang. Okay. Men er det nok til, at, at en, altså, er, er en tosse, der sidder på P3 og antager ting om mig, at, er det nok at gerne vil skabe en eller anden form for drama? Er det nok til, at jeg skal... Men det er jo ikke kun en fra P3, der gør det. Det er jo alle medier. Du ser det jo på Disney. Du ser det i Marvel. Du ser det i alle film, der bliver lavet i dag. Mm. At alt, Det er altid en hvid mand, der er den onde. Og så er det altid en... Ja, jeg ved ikke, hvad hudfarve det er. Men det er sådan, det er nu jo. Det er som om, at den hvide mand han bliver gjort ond. Ja, men jeg har da stadig sådan lidt... altså, et... Er, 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 er det de er det det hvide menneskers tur? Er det fordi, at det sorte de har haft det hårdt? Og nu er det den hvide mands tur. Mm. Eller, synes du ikke, at det er også lidt nej, fordi, diskriminerende? Nej, fordi jeg synes, jeg synes, at der bliver skabt sådan et, et en unødvendig, hvad kan man sige, kamp på en eller anden mærkelig måde. Altså sådan, det er en unødvendig kamp. Ja, ja men sådan... Det er meget enig i. Altså... Men det er jo dem, der skaber dem. Det er jo ikke, det er jo ikke dig øh, som hvid mand. Hvis man kigger på, hvordan verden er blevet regeret gennem de sidste 100 år, ja. så er den skabt af hvide mænd til hvide mænd. Ikke? Hvor, kvinder, det? hvor kvinderne er altså, altså til, bank, nu, til bank, nu Banksystemerne Hvordan virksomheder er sat op Hvis du kigger på Hvad hedder det Alt er, sådan er, ting er, hvem, altså, hvem er det der er bankerne? Er det hvide mænd Eller er det Er det ikke primært jøder Der er bankerne? Det er altså, Honestly I don't know Nå, men det men de er Men vel også hvide mænd Ja det er det faktisk <laughs> Er det det? Er jøder hvide? Jeg har aldrig forstået <laughs> det Men Jø, jøder er sin egen minoritet Du ved men de er jo hvide også. Jeg har ikke nok forstand til Jeg gider slet at... ikke snakke om jøder. <laughs> den holder vi os fucking langt væk fra. Så er også langt væk fra. Det er det vi er frem til, det er, at jeg synes bare, at hvide mænd, de bliver undertrykt rigtig meget af. Og jeg synes, det er lidt ærgerligt at se, at vi, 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 vender den diskrimination, som der har været mod os brune, eller, os, eller det sorte for eksempel. Ikke? Ja. At man vender nu om til de hvide mennesker, for nu skal de føle skyld over ting, som deres forfædres forfædre men, og forfædre har gjort. Mit, mit, mit problem er bare, at jeg har svært ved at se, de direkte eksempler på at jeg skulle føle at jeg bliver undertrykt. Altså jeg kan jeg kan jeg kan se at der er rigtig meget fokus i medierne på øh, woke og LGBT og sådan. Noget. Men, hvad, men hvad synes jeg kønskvoter? Køns køns kvoter? Dig som mand. Ja. Hvad synes synes, synes du det er fair at øh, jeg synes det er meget sjovt at vi jo gørne kønskvoter op i de, de direktør stillingerne, ikke? Mm. Hvem slamsugerne, hvad med hvad med altså dem der går de, dem der går i krig er primært mænd, du ved, ikke? Ja. H -h hvad man at lukke kønskvoter der, som slamsuger, som skraldemand? Øhm, det, det vil man ikke lave. Man vil gerne lukke kønskvoter op, hvor det giver mening i penge, Æ, med pengemæssigt. Jeg, jeg tror, man vil gerne lave kønskvoter i de, i de, i de vildere, vildere stillinger øhm, og de større stillinger. Hvorfor? Fordi det der, opmærksomheden er. Det er det der, samtalen... Pengene Ja, selvfølgelig. Men altså, mændene vil jo også gerne have penge. Altså... altså, ja. altså men, jeg... men, men de kæmper det for det. Altså, mænd, de kæmper, de kæmper for det, indbyrdes nu, hvor kvinder, der er kønskvoter. Mm. Så kvinder kan blive taget ind på grund af deres køn, hvor mændene, de stadig kæmper, indbyrdes mm. om det. Jeg synes, det er en kamp om alle. Altså, hvis, du, hvis du er dygtig nok til dit arbejde, så får du også det. Om jamen, du er mand eller kvinde, ligesom I er Wagner, ligesom, jamen, altså. Jeg synes, at hvis det skulle nulstilles, så skulle ansættelsessamtaler gøres anonymt. Hvor man ikke kunne se køn, ja. og man ikke kunne hvad hedder det, fornemme om det var en mand, eller en kvinde, eller om det var en agurk, eller om det var et, <laughs> et, altså, om det var en, en transkøn, eller hvad ja, ja. det var. Det ville jeg synes var færre. Det er vel også færre egentlig. Øhm, det er meget god måde at sætte op. Altså se. jeg havde jo jeg havde Stine Boss inde, mm. øh, som er en af de største powerkvinder, der nogensinde har været i, i Dansk industri. Ja. Og, og hun, hun siger det jo ret smukt, hun siger, altså, jeg spørger han jo øh, er er kvinder bedre leder end mænd? Og så siger hun med det samme, nej. Mm, præcis. <laughs> men hun siger, det er mænd og kvinder i ledergrupper, der gør det bedst. Jamen, jeg så den godt. Altså, så når man kobler mænd plus kvinder sammen i ledende stillinger, så går det rigtig godt. Ja. Yeah. Øh, og det tror jeg er måden at gøre det på. Og så kan man så sige, øh, kigger man på, øh, altså igen, nu har jeg jo ikke dataenliggende foran mig. Nej, nej, nej. Men jeg ved ikke, hvad tallene er i forhold til, hvor mange øh, kvinder versus mænd, der sidder i ledende stillinger i de danske... Jeg tænker, det er primært mænd. Altså, det ja, det, er... ja, det er det, ikke? Ja. Øhm, så kan man sige, har vi prøvet, har, de, har kvinderne, eller er der blevet prøvet at blive råbt op omkring det her problem i nogle år? Det kunne jeg forestille mig, der er. Ja. Er der sket noget? Jeg kunne forestille mig, at nålen ikke rykket så meget, som man godt kunne tænke sig så begynder man at kigge på nye tiltag og sige, okay, hvordan skal vi rykke den her nål for at sikre os, at vi får måske nogle flere kvinder ind i de ledende stillinger? Hvad kunne man gøre? Hvilke værktøjer kunne vi tage i brug? Ikke? Og der er man så nok bare nået til den her kønskort fordi, <laughs> fordi det er der, vi Så til, fordi der er ikke sket en skid. Men for helvede. Men altså, jeg, jeg, synes jo heller ikke, at det er den mest delikate måde at gøre det på. Det er en rædselig måde at gøre det på. Jeg synes heller ikke, det er fedt. Og det er men, ligesom men, med, med, diskriminerende også på samtidig for vores, på, vores, øh, på vores front. Ja, altså, jeg, jeg tror sådan, at... Øh, du kan godt mærke, at jeg, er meget sådan begge sider. Ja, det er... og det synes jeg er lidt svært. Ja, <laughs> ja. Ja. Øhm, men det er, fordi jeg godt kan forstå begge sider. Altså, jeg har haft kvinder, der er Frederik Antoni Smidt, der oplever at, at, blive sendt ud af et, et fucking... En, bliver, skal til et investor pitch møde og bliver bedt om at blive sendt hjem igen, fordi hun har lyserødt tøj på. Men så har vi sådan som som så man, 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 altså, der er aldrig noget sådan lavet noget med Jess for hvor man ved, at han har gjort de her ting mod de kvinder, vel? så ja. bare bliver fjernet derfra. Det er jo lidt, det er jo lidt, lidt altså, altså, Mændene bliver ligesom udskammet nu, og hvis de har gjort en eneste ting til en julefrokost, altså bare lige kigget forkert, så kan man næsten hætte sig mod dem. Ja og det, det er meget, meget nemt at sige, at du har, der, du har lavet overgreb, der, når, du ikke der, der, har, når du ikke har gjort det. Men altså, der springer vi selvfølgelig også lidt i den, men den kan vi godt snakke om, fordi at, jeg synes jo heller ikke, at det er, er i forhold til sådan noget, man øh, øh, sige hvad skal man kalde det, seksuel omgang, men du er i sådan en klassisk måde ligesom at være... Knip en, knip Ja, nej, men du Så. sådan, altså, flør, flørt for eksempel ja. ikke, er blevet gjort farligt, men det er der også mange det ser jeg typisk eksempler på, at der er kvinder, der synes, at det er super nederen. Jeg skriver samtykke nu, når jeg skal knække i byen. Det er jo for sindssygt <laughs> at skulle gøre. Hov, men... vent lige to sekunder. Det er jo sindssygt. Altså, jeg tror, hvad hedder det, at, øh, at øh, der, er jo, der er rigtig mange kvinder, eller det ved jeg. Jeg kender mange kvinder, der synes, det er forfærdeligt, at mændene er blevet så forsigtige, fordi at der er ikke nogen mænd, der tør noget. Det gør gange. jeg så også, ja. ja. Det er rigtigt. Øhm, så sådan... Så der tror jeg så også, at, at du ved, i forhold til at det er woke og, og ligestilling og sådan noget, at, at der er det gået, måske overblevet lidt ekstremt øh, i, ja. i, i, i den retning, der er. Fordi at, altså, man, skal man ikke have lov til at flirte, og skal man ikke have lov til at komme lidt tæt på hinanden? Selvfølgelig. Det, det skal, skal man selvfølgelig. Til, ja. Men skal man lære et nej, et nej? Det skal man selvfølgelig også. Men det synes altså, jeg også, vi ved. Det ved jeg da, og det har jeg det altid vidst. Har du ikke æh, også selv vidst det? Jo, men så er vi tilbage, så er vi tilbage med det der med forældrene. Ikke? Altså, ja, også øh, hvad, hvad, hvad lærer man som barn, ikke? Men, men, det, er for, forældrenes ansvar. Jeg fornemmer ja. lidt, at der, der er nogle sider af Vogue, du egentlig er enig med, og der er nogle sider af Vogue, du er ikke rigtig enig med. Hvor, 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 jeg synes, Vogue, er blevet ligesom en, øhm, en kultagtig ting, hvor, hvor politisk korrekthed er blevet en form for fascisme. Mm. Øhm, altså, hvis du, altså politisk korrekthed, der er en agenda, der er en måde at se tingene på, og hvis ikke du ser det på den måde, så er du imod os. Og så bliver du udskammet. Mm. Det synes jeg også er forkasteligt. Jeg synes jo, det der med, at vi censurerer bøger, og at vi censurerer Jamen alt, vi kan censurere medierne, der er jo ikke nogen kommentarspor på, på nogle af vores store aviser, hvor der er kommentarspor, det er blevet fjernet. Mm. Det er forkasteligt, at vi ikke har en holdning længere, som, som, øh, som jamen bare som borger i Danmark, hvor, hvor nu har øh, aviserne alt, hvad de siger, det er bare rigtigt, fordi vi kan ikke kommentere på det det er sindssygt, og det er ligesom 1984 jo. Vi, er, vi er nærmere os farverne i verden, eller du har sagt. Altså, det. jeg vil våge at påstå, at, at kommentarer bliver fjernet, kommentarspor bliver lukket ned, når der er tilstrækkeligt nok ikke øh, mennesker... Ekstrabladet glemt... har lukket deres kommentarspor ned. ned. Det kunne jeg forestille mig, er fordi, at der er simpelthen mennesker, der skriver så grimt, ja. at, det, at, det bliver, at det bliver ubehageligt. Ja, skal man ikke lov til det? Nej, hvad, det synes jeg, jeg synes ikke, at man skal have lov til at skrive Hvad rager det Maj, Det er ord. Det er ord jo. Ja, men, men jeg synes ikke, at man skal have lov til I det offentlige rum synes jeg ikke, at ligesom, der ligesom vi har lov omkring, at jeg ikke bare kan gå over sviningen til på gaden. Så du og bare synes, du synes at total kontrol er, at, at den rigtige vej at gøre det til? Øh, nej, det synes, jeg synes slet ikke. Total kontrol er den rigtige vej. Men jeg synes, måden at gøre det på, det er, at vi skal også ligesom, opdrage hinanden i, at vi skal, hvad hedder det... tale pænt hinanden. Har du set, har du, har du, op, du sagde det til inden du kom herind, ikke? TikTok. Ja, det er sygt, men jeg, men jeg altså, jeg, slet, det er, jeg, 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 det er. jeg slet jo ikke kommentar. Jeg tager jo imod dem, jeg griner af dem. De kalder mig sorte svin, de kalder mig solkongen og fede abe og sådan noget, ikke? Mm -hmm. Jeg tager det bare til mig. Det er sådan, ja, ha, ha, Jo flere kommentarer, jo bedre. Mm -hmm. Jeg synes, folk det er meget, meget hurtigt til at tage sig sådan, af, hvor gør det ondt, fordi der er nogen, der har skrevet til mig, Jamen, så, så blokerer dem selv. Så slet dog ja. deres beskeder. Hvad, altså, hvad, hvordan kan det gøre så ondt? Mm. At vi er vi nødt til at lukke et, et, et kommentarspor ned på alt. Jeg tror, jeg tror... At... at vi er vi blevet for bløde? At vi er vi blevet for vattet i Danmark? Det føler jeg jo, vi er. Men jeg, jeg, tror, det kommer an på... Altså, du ved, det vender meget Du er da ligeglad til. med, om der er nogen, der sviner dig til på dine ting? Nej, er det ikke. Er det rigtigt? Ja, nej, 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 nej overhovedet ikke. Du virker altså, typen, er ligeglad. Øh, ja, altså, du ved, hvis jeg har en god dag... Hvis jeg øh, har fået trænet og spist... Der er noget den. af det, der rammer en. Jo, jo. Spis. Altså, det, det, det vil der ramme også, fordi det igen... det den, den hedder Ludvigs Podcast. Ja. Yeah. Nej, jeg vil sige, hvis, hvis folk øh, det, skriver direkte ubehagelige ting, altså der skriver noget om mine børn eller noget ja, ah, okay, så, slitter, fuck så sletter yeah, det. Sletter det, noget helt andet, det er noget helt andet. Altså, sådan, hvis der er noget, der kommer på næverne, så ryger jeg. Så ryger har du oplevet det, at nogen har skrevet noget om dine børn? Ja, ja, sådan noget. Der er, er, er det er. rigtigt? Ja, og Reddit har også været i gang og sådan noget. <laughs> er det rigtigt? Men, ja. det er sindssygt, det er ja. sindssygt. Um, men igen, så tror jeg, det, jeg, det, jeg ja. prøver på, det er at gå til mennesker, der er omkring mig sådan, med kærlighed og med forståelse. Ja. Fordi det er der, jeg har det godt som menneske. Og jeg tror, der er stor forskel på, at man kan også vende tilbage til barndom og sige, hvis man kommer fra en opvækst, for eksempel. Og det, det er også derfor, jeg forstår godt, at nogle mennesker skriver virkelig grimt. Fordi jeg kan bare se, hvordan deres opvækst har været. Også rigtigt. Det har været forfærdelige forældre. Det har været mor og far, der har skændtet slås. Det har været misbrug øh, på, altså ved højlysdag nærmest, ikke? ikke Der har været, jeg tør slet ikke at være fluen på væggen til sådan en aftensmad der, hvordan man sikkert har talt til hinanden. Så jeg tror for mange mennesker gennem deres opvækst, har det bare været standard, at der bare er talt grimt. Så for dem er det ret naturligt bare at skrive grimt online, ja. fordi det er bare sådan, de er. Men der er også mennesker, som ikke har haft den opvækst. Ja. Som ikke har, har haft øh, hvad man siger, den tone med deres forældre og deres omgangskreds, hvor de er blevet så, sådan, hvad man siger, så rustet til at klare sådan nogle øh, verbale tæv. Og der skal man finde, og så det handler ikke om kontrol eller luk ned, men det handler Lidt. om at sige, nej, fordi det handler om at sige, hvis der skal være plads til dig, ja. så skal der også være plads til mig. Og det vil sige, vi skal finde et eller andet sted i midten, hvor det er, at vi begge to kan være. Men det er jo lige pludselig det, man ikke gør. Man lukker det bare ned. Så vi begge to ikke være her. Ja, men vi lukker bare ned. Man kan sige, hvordan får man folk, der skriver grimt til at Altså, hvordan får man folk, der skriver grimt til ligesom at, lave lade være med at skrive grimt? Måske, skulle, har, måske skal til man, måske skulle man forklare sine børn og sådan noget. Der er, nu er det jo en ny tid, vi lever i, hvor vores, vores forældre ikke lever den samme tid. Måske forklare vores børn. Der er de her mennesker er her. Mm. Man vidste jo godt i gamle dage, at folk ville mobbe. Det forklarer man mm. sine børn. Måske nu prøver jeg at forklare sine børn, der er nogle mennesker på internettet, man bare skal lade være. Mm. Altså, vil du hvad, der er nogle dumme svin her i verden lad være med at tage det til jer. I er dejlige, som I er. I stedet for, at vi, vi får indskrænket vores ytringsfrihed fuldstændig, for det lukker også folk ned, der har en, øhm, en kritisk holdning til staten. Altså, jeg vil sige, altså, hvis Jens Peter fra Ballerup, eller en eller anden fra, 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 København, eller en eller anden, der er alkoholiker, eller hvor der skriver, <laughs> det sorte svin, han skal, bare, han skal bare pløkkes. Altså, jeg har sgu ikke noget imod, at han bliver lukket ned. Fuck ham. Fuck ham. Ja, yeah, okay, så, fuck ham. Altså, ja, du ved, ja, men, du ved altså, men det er jo ikke noget, altså, ja, det er jo ikke noget altså, konstruktivt. Så, altså, du ved, ytringsfrihed, ytringsfrihed, ja, hvis du kan finde ud af at ytre dig. Ikke? Jo, jo, altså, til dels. Fordi, jeg synes ikke, det er at ytre sig og og, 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 snakke grimt. Jeg synes ikke, det er at ytre sig og, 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 provokere og sådan noget, for at provokere. Det er ikke at ytre sig, det er men ikke dialog, det, det er ikke samtale. Vi mister, vi mister vores medmenneskelighed. Så altså, jeg overvejer at lukke min TikTok ned fordi jeg ikke gider at være på den fucking lorteplatform. Det er en lorteplatform, men også en god plads. platform. Altså folk... Jeg elsker min TikTok, jeg elsker også mine følgere. Der er, fordi altså... folk er så fucking grimme ved hinanden derinde, ikke? Ja, men, altså de altså, er, sådan, men, der er der også mister... Masse op... masser af gode mennesker derinde. Ja, men, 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 men dem, der ytter sig, ytrer sig derinde. Det er med dem, der skriver grimme ting rigtig mange. Det er mange 5% andre. af, af de 95, øh, som skriver kommentarer så, på min altså, i hvert fald. Jeg vil sige, for mig så handler igen, hvis jeg vender tilbage til det her med, hvordan, hvordan hvis jeg skal hvis jeg skal klare mig godt i mit liv, hvis jeg skal nå de ting, jeg gerne vil, så er der en grundbetingelse, der skal til for det, og det er, at jeg er glad, ja. at jeg har et godt med det, jeg laver, og jeg er et sted i mit liv, hvor jeg føler, at jeg netop kan ytre mig, og jeg kan netop være et kærligt, netop, kærligt menneske, der... Netop der... ytre dig? Ja. Det er meget vigtigt at kunne ytre sig. Ja, lige, lige præcis, lige præcis. Og du har en platform. Altså, hvis nu vi ser, at Rasmus Pavlen havde en platform på YouTube, hvorfor begrænser vi ham? Vi kan bare lade ham lytte ham. Han, han, har vel lov til at have en holdning, selvom han er en kæmpe idiot. Og altså, selvom han er en kæmpe idiot, har man vel lov til at skulle have lov til at ytre sig? Eller skal vi, ligesom som Tate, skal vi lukke ham ned, bare fordi at, øh, han har nogle holdninger, som går imod nogle ting, som... Nej, altså, jeg synes jo ikke, at man skal, overhovedet skal lukke Andrew Tate ned. Altså, altså mange af de ting, som han bliver øh, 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 kan man sige, bedømt på, mm. øh, hvis man kigger på de vestlige medier, ja. så er det jo bare udklip af to timer lange snakke. Og det er det, ja. Så igen, Andrew Tate er igen en, hvor jeg vil sige, at sådan, mange af de ting, han siger, er jeg enig i, og så er der også nogle ting, hvor jeg sådan ikke, ja, samme måske, her, samme jo. måske ikke er, ja. er, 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 så enig, altså, hvor, og specielt de her ting, hvor han kan være ikke lige så... Men jeg vil sige, nu har jeg jo fulgt med i hans rejse gennem de sidste 4-5 år, ja. og han er jo blevet meget mere blød på sin indre. Meget mere. Han var en karakter dengang. Ja og nu nu er han mere sig selv agtigt og jeg tror at det der er sket med ham præcis som jeg selv har oplevet han har bare oplevet det gang milliard i forhold til opmærksomheden øh, det er at han nok er begynder at opleve at de ting han siger vejer øh, tror du vi... tror du det er et angreb af Matrixen som at, han som øh, man siger han siger jo, at det er at det, er, det er The Matrix der angriber ham det er jo noget han siger altså hvad hedder det at det er sådan, at den moderne verden der der går imod ham jeg tror lidt den vestlige verden, han mener egentlig Øh, verdenssamfundet. Øh, ja, tror, så... tror du, der er sådan et verdenssamfund? Nu, nu går vi konspirationsteoretisk bare hypotetisk og for sjov. Mm. Hvad tror du, der er noget? Ligesom Jeff Epstins liste og sådan noget. Tror du, der er et eller andet suspekt omkring det? Øh, at Bill Gates han kan være på flyet, og Bill Clinton har været på det været 15 gange. Synes du ikke, at det er lidt spooky? Lidt mærkeligt? <laughs> jeg tror, der er nogle systemer, der er blevet skabt, som, som, som bliver genbrugt. Det tror jeg, der er. Mm. Jeg tror, de systemer er, hvad hedder det... Um... Øhm, eksempelvis sådan altså, uddannelsessystemer, måden som folk ligesom bliver fastholdt i nogle kasser på, øhm, at man, man ikke vi opfordrer ikke mennesker til at tænke frit, meget øh, ja. Alle de her ting her, øh, så der tror jeg, jeg tror ikke at der måske jeg kunne ikke forestille mig, at der sidder en eller anden mand og trækker i trådene. Yes, Men jeg, jeg, tror, tror, jeg tror, der er skabt nogle systemer, hvor der på et tidspunkt for 200 år siden, så er der nogen, der har fundet at oh, det her det virker godt. Jeg på tror, den her det gruppe var her. Rockefeller, der sagde, at jeg vil ikke skabe en nation af tænkere, jeg vil skabe en nation af arbejdere, da han begyndte at lave det her uddannelsessystem. Mm. Ligesom det var også ham, der ville have kvinderne af arbejdsmarkedet, fordi så kunne de betale skat. Mm. Agtigt, ikke? Ja. Det giver jo mening, det giver super god mening. Fordi når, når, du ser, ligesom når, når, vi på vores, jeg går på universitetet og på medievidenskab, holdt kæft for, at det bare lugter langt væk af, at det er staten har lavet pensum. Ja. Og det synes jeg er forkastet, når vi skal lave øh, medieproduktioner. Ligesom når vi, når vi ser Disney, øhm, for eksempel. Ikke? Mm. De lavede jo den her, de syge små i live action. Mm. Så har de jo ændret dvævene fra at være en sådan stor høj inter, og så sådan en lille kineser. Mm. Hvad, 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 er meningen, det hedder syge små dvæve? Så lader du være med til en høj inter ind. Det er jo en dvæve, det er ikke en dvæve. Ja. En højinddækkende væv. Ja. Det ved jeg i hvert fald ikke. Ja. Er det ikke sygt? Ligesom, hvorfor, hvorfor så ikke bare lave noget andet? Jeg tror, hvis når du går på uni, kunne jeg også forestille mig, at du er lidt, du er lidt tættere på nogle af de der direkte ændringer, der sker samfundsmæssigt. Ja, også meget. I til, um... Og det, det skræmmer mig en lille smule, også når vi får at vide, at vi skal, vi skal tænke kritisk. Men føler du, at der er nogen, der møver sig ind foran dig? Meget. Okay, øh, fordi at vi har hvor en professor, ikke? Mm. Nu, kaster, nu, smider jeg lige Christian lidt under bussen. Men han siger, at øh, det er sjovt, som det altid er gamle hvide mænd, der skal have den høje post. Mens øh, han er en gammel hvid mand, der er professor. Ikke? Det, er lidt, det er lidt dobbemoralsk, Sådan at sige, hvorfor giver du så ikke din, øh, din professorpost til en, til en kvinde? Det fatter jeg ikke. Mm. Hvad, hvad er meningen så? At han kan komme og sige, at det er altid gamle hvide mænd og sådan noget. Ikke? Så når han står en gammel hvid mand, der belærer os. Mm. alle sammen. Jeg tror faktisk kun, at vi har gamle hvide mænd som professorer på på universitetet. Mm. Det, synes jeg, det synes jeg er lidt mærkeligt, at man kan sidde og sige sådan nogle ting, uden at have noget selvindsigt overhovedet, at man er en gammel hvid mand. Ja. Der, der, der går det sådan lidt imod min, min, min tankegang, at, at han kan begynde at snakke om minoriteter, og det det ene, og det andet, og sådan noget. Når han er den der gamle hvide mand, der belærer os om minoriteter, lærer mig som min minoritet, Begynder at belære mig om, hvordan, øhm, hvordan, hvordan jeg skal have det og sådan noget. Det, det, det er forkasteligt. Der er ikke nogen, der skal belære mig om, hvordan jeg skal have det. Eller brune mennesker om, hvordan de skal have det. Mm. Eller hvide mennesker om, hvordan de skal have det. Mm. Jeg, sy jeg synes, det er noget noget at noget det ind over os. Og især, især på et universitet, hvor det er så betydeligt vigtigt, at øhm, de ting, vi laver, det skal være autentisk og sådan noget. Ikke? Men at vi vil presse ind i sådan en kasse, hvor, hvor du må tænke sådan her. Og sådan her skal du tænke på vores måde. Mm det er jo ikke okay overhovedet. Nej. Og du har selv tegnet op til det? Ja. Uddannelsessystemet? Men... Ja, ja, men jeg har jo ikke tænkt, at det var sådan her. Nej. Og det er jeg jo lidt ked af. Ja. Men altså, jeg var heller ikke tilfreds med min uddannelse. Min uddannelse var også lort. Er det rigtigt? <laughs> ja, ja. Altså, det var, det var så i hvert fald bare, hvis man kigger på indholdet, ikke? Men er det bare uddannelsessystemet, der bare er bare andet fucking opgivet med pis for at skabe arbejder? Øh... Tror, tror, du, at hvis man, skal, hvis man skal have succes i den her verden, ligesom du har fået succes, er det selvstændigt? Du, det er noget, du har gjort, ikke? Det er ikke noget, du har blevet oplært til? Der er ikke nogen, der har lært dig det? det... Nej, altså, så nu har jeg to børn. Altså, jeg har altid sagt, at jeg vil gerne have, at de tager en folkeskole. Og en... Selvfølgelig. Og så altså, meget gerne ser jeg, at de, de tager sådan en HF eller en gym eller et eller andet, så de lige får sådan nogle regne og ja. skriveredskaberne i orden. Og så efter det så er jeg sgu ligeglad. Så er der mange, der siger derude, Om oh, hvad nu, hvis man går direkte til <laughs> håndværkeuddannelsen? Ja, det ved jeg godt, men du ved, jeg vil godt lige have, at de lærer Pythagoras og du ved, sådan nogle mm, basic yeah. samfundsmæssige ting og sådan noget. Ja. Det, det er i hvert fald det, jeg vil foretrække for mine unger. Men hvis de gik, altså hvis min datter kom til mig, eller min søn kom til mig efter folkeskolen og sagde, at jeg skulle gerne være sneker. Færre nok. Uh, jamen, go, go, do <laughs> ja. you. Altså, fyr den af. Så der er ingen sådan, altså jeg har altid været meget anti-akademisk. Øh, min, min min altså min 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 hvad hedder det, kom jo sådan, fra sådan en super høj akademisk familie. Og altså jeg passede ikke ind til de der afternune der. Det var ud i mig der, der der sad og, og tog guge ind i lige. Så, så sådan hvad der hedder højakademisk, for mig har jeg altid været sådan meget ja. anti Øhm, men det du måske oplever mig som lige nu Det er at prøve at være sådan lidt sådan altomfavnende menneske Og prøve at være kærlig over for forskellige hvad kan sige trosretninger som dig, Det synes det, jeg var, også du er Og grunden til at, at jeg, jeg er det mm. Det er fordi jeg kommer fra øh, En tid i mit liv Hvor jeg har haft rigtig meget had ind i mig til alle mulige forskellige typer mennesker, og dem, der stod foran mig på dansegulvet, og så er der, er der dem her her, fordi jeg har set lidt for meget af de her videoer og sådan noget. Og jeg har bare fundet ud af for mig selv, at jeg har det, det tager så meget, jeg får meget mere energi af at give, ja. end, end, jeg, end jeg gør af at sidde og være sur og ligesom tage energi fra andre. Jeg får meget mere energi af det. Der står en bog bag mig, det er Arnold Schwarzeneggers seneste bog. Sådan en totalt kliché amerikansk bog. Men sidste kapitel handler om, at han siger sådan, det er sådan, jeg tror det er seven life rules, eller et eller andet. Og den seventh rule, som er den sidste, den han slutter hele bogen af med, det er, at øh, det bedste man kan gøre, det er at give. Det er, så han opdagede det for 20 år siden, da han var gæstetræner for en flok handicappede unge, der skulle lære bodybuilding. Alle de film, han havde, hvad hedder det, alle de filmpriser, han havde vundet, alle de millioner dollars, han havde tjent på kæmpe roller, uh, Mr. Universe gange 7 eller 8, eller ja, ja, det, ja. det blegnede i forhold til den ene gang, han står i det der fitnesscenter der og, og træner 20 handicappede unge mennesker, ja. uh, du ved ikke. Så, sådan, så jeg stiller mig selv spørgsmål hele tiden, og der vender jeg igen tilbage til det, også i forhold til det jeg gør med podcasten og mit arbejdsliv og sådan noget, hvordan lever jeg mit liv, så jeg har det bedst og er glad. Og det er ved at prøve hele tiden at have sådan en mindset, hvor at jeg på en eller anden måde har kærlighed i mig. Det lyder så kliché mm, nee, men, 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 jeg, har det bare, jeg har det bedre i det. Jeg har det bedre i det. Det tager jeg ikke på mig. Nå. Jeg, jeg vågner ikke op og irriteret. Jeg går ikke i seng og irriteret. Jeg, er sådan, jeg prøver at holde mig selv i sådan en... Ja, i sådan en, i sådan, i sådan, kærlig sfære, en kærlig aura. Øh, og det er meget, det er meget at være i. Og det kan godt være, at det giver lidt, øh, lidt, lidt kedelig podcast en gang imellem, fordi, at, øh, fordi der, der er ikke er den der... Der er ikke er den der, det der dilemma og det der drama. Men du er og det meget, der... meget, autentisk i din podcast. Du er meget dig. Det kan, ja. jeg, godt lide. det kan jeg rigtig godt lide. Det er også det, at jeg kan lide din podcast frem for rigtig mange podcasts der i Danmark. Ja. Og det er også den, jeg er fuld allermest. Det, du er meget det, man, dig. Det man, vil, det, man vil finde ud af, det er, at da jeg startede podcasten ud, der gik jeg meget efter, og hvad hedder det? Fordi der kunne jeg godt se, Taler vi om et emne om, som Woke ja. eller Andrew Tate ja. eller alle de her ting her, Jamen, så giver det nogle gode kliks. Men det jeg bare fandt ud af til sidst, det var, at jeg blev også skør i bolden af hele tiden at jagte de der hvad hedder det, super øh, polariserende emner. Du synes, for du synes jeg er lidt projekteret over mig? Nej, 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 nej overhovedet ikke. Fordi okay. det var det, jeg selv gjorde okay. igen. Fordi der det vi, der ikke vi, der det, Nej, nej, 100. Øh, det var det, jeg selv gjorde. Mm. Så der, der er det, dit dårlige selvværd, der taler det her. No, jeg, jeg er misbrugt, jeg har dårligt selvværd. Og det har jeg også nemlig, det har jeg også. Jeg var jo ramt af den der. Ja, ja. Men, hvad hedder det? Du podcast, du kan godt tage det. Ja, jeg, jeg hedder den Torbrug, jeg, jeg hedder den, det Men, altså, men fordi, at jeg, det gjorde jeg nemlig. Og, og, det, jeg bare fandt ud af, det var, at, at sådan, jeg, jeg, blev bare, jeg, blev bare, jeg blev bare træt. Jeg blev træt af det. Det altså, det er det her med, det er det her med, altså sådan, nysgerrigheden er fucking vigtig. Mm. Og så sådan, og så ligesom kunne sige, at man har en holdning indtil der er et, et, et klogt menneske, der har givet en en ny. Altså det er sådan, mm. det, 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 det er sådan, jeg går til det. Det er en god isning at have. Og det er også sådan, jeg går til det hver eneste gang, at jeg har en gæst. Så jo, jeg har holdninger, når jeg sætter mig ned sammen med dig, for eksempel. Eller ja. hvis jeg har en eller anden, hvor det var en kønsforsker inden. Har du haft øh, kønsforsker inden? Ja, eller hvor der var så sådan så Emma Holden inden, for eksempel. Ja. Super femi, øh, super woke. Øh, <laughs> øh, altså, ja, ikke? Øh, men jeg, kan ikke egentlig, altså jeg tror måske, at hun er nok et dårligt eksempel, fordi jeg, egentlig så mange af mine holdninger ændrede sig ikke rigtigt, fordi hun snakkede meget om det her med Andrew Tate, var det samme mm. som Jordan Peterson. Ja, ja, ja. Jordan Peterson du... er meget anderledes for, for <laughs> Andrew Tate. Ja, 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 ja. Jeg har lige spækket hans bøger, altså alle tre hans bøger faktisk, masser af mening til at starte med. Ja. Man, er, man er den bedste vestlige tænker, der er i, i Vesten. Sådan er ja, det. Ja, hun er. Ja. Altså, men, men jeg tror også, at øhm, hvis man kigger på de strømninger, der er lige nu... Mm. Øhm, og der, er også, der synes jeg også, det er smukt, at der kommer nogle modbølger Fordi jo, der har været rigtig meget fokus i medierne på woke og feminisme, og der er nogle øh, mænd, der er blevet cancelled, og der er også nogle mænd, der er blevet uret, uretmæssigt cancelled. Mm. Men jeg tror også, der er nogen, der, der er har fået, really? der fået, der fået, der fået, hvor det passede. Ja. Ikke? Øhm, og hele den bølge, man har set. Når der kommer en bølge, så kommer der en modbølge. Ja, altså, jamen, er, altså, jeg jeg. Altså, og den, den er jo så småt i gang, den er jo også småt i gang på de sociale medier. Ja, du kan, se det på, du kan se det på YouTube, du kan se det på TikTok, du kan se det. Du, hvis, kommer du, hvis, over... du kan se at hele Europa er jo begyndt at blive højere antaget. Altså, det fik Get Wilders tror jeg blev øh, øh, statsminister i Holland, ja. som er fuldstændig. Altså, han han lavede en besked til til tyrker, og sagde, hvis I gerne vil her til vores land, så kom jeg ikke ind. Det er jo sygt statement jo. Ja. Og det begynder man begynder at se det. Altså det det der med Vogue, det gør det får, det bygger et monster. Og det må også komme sig til udtryk, ligesom nazismen gjorde. Folk bliver højhøjreundet, folk bliver træt af det. Og jeg, det er det, jeg er bange for med Vogue. Og det er jeg bange for med, med, med venstre De gider ikke lytte på de højhøjreundet. Mm. Så du pakker det væk, og hvis du pakker noget ned indvendigt, som du selv ved, så kommer mørket frem, og lige pludselig blusser ud. Mm. Det tror jeg, det samme sig udtryk til et samfund. Ja. Hvis du bare giver mig det væk, så kommer det som et monster. Ja, altså sådan. Jeg, jeg kan godt være enig i, at at venstreorienterede mennesker har en del øh, er mediemæssigt er lidt mere snu end højreorienterede er. Altså, for eksempel, jeg tror, det var Morten Wigman, jeg havde inde i min podcast, ja. han, han, snakker om, at, at øh, hvis, de skal, hvis de skulle øh, bruge nogle interviews for folk fra højrefløjen, eller DF, eller et eller andet, så Morten Messerschmidt, han stiller bare op. <laughs> og, han op, og, og, og han stiller op til, til testinterviews, fordi de skulle finde en reporter. Så stiller han bare op. <laughs> ja. Altså, han, bare sådan, han fik bare en flaske vin, og så, så og så, savede han bare den der praktikant et nyt røv, så, <laughs> ja, så, tog han hjem igen. Ikke? Man er jo... Han ja. boller ham bare. Og han, er jo, han, er jo, han har jo også haft en med podcast, og han er en fantastisk men Han er, ah, han så. er så, så, dygtig. Øhm, han kan du godt kontakte for en podcast, så, han vil 100% sige ja. Hmm, det vil jeg gøre. Øhm, hvad hedder det? Helt øhm, for mig. Ja, det skal nok. <laughs> <laughs> øh, hvad hedder det? Øhm, men han sagde så også, at Morten Wigman, han er jo manuskriptforfatter på, øh, på, hvad hedder det, tæt på sandheden. Men ja, kan han, er, han, er, han komiker, ja, ja, ja. Øhm, og hvad hedder det, han, han, siger så også, at når de skal have kommentarer fra venstrefløjen, så er den svær. Altså, den er, der er det svært at få fat på dem. Det er det, jeg kan godt kunne forestille mig. Ja. Øh, og det er jo sjovt at høre det fra sådan en som ham, Som er inde i, i lortet, ja. ja. Så sådan, du ved, når jeg sidder her og måske maler et billede af mig selv, at jeg måske er sådan meget venstreorienteret. Det er jeg, ikke. jeg er heller ikke meget højreorienteret. Jeg synes, du mener et selv, øh... hvor du ikke er på nogen rigtig poler. Øh... Jeg, kan godt, bare godt sådan, jeg kan godt forstå begge sider af en sag, og så har jeg ikke nok eksempler på fra mit eget liv, eller fra andres liv, hvor at eksempelvis at woke er noget, der har været sådan, du ved, de der konkrete eksempler eksempelvis. Ikke? Men for eksempel samtidig, så har jeg det også med Mette Frederiksen, at der er mange, der ikke kan lide hende. Men hende har jeg også svært ved ikke kunne lide. Fordi jeg har heller ikke noget eksempel jeg har, på. Jeg har meget nemt ved ikke at kunne lide faktisk. <laughs> der er med 100 under. Altså sådan, øhm. Jeg synes, det er, hvor hun fik taget et billede med Zelensky op i sådan et, et F-16-fly, hvor de bare sidder sådan her. Det fly skal ned og slå folk ihjel. <laughs> sådan, det er jo total propaganda. Altså, det er for klamt. Ja. Jeg, jeg synes, det er ulækkert ikke at tage det seriøst. Det er godt, være, det russer, og vi hader dem åbenbart. Men, mm. men der sidder og lavt thumbs-up til et fly, skal ned og potentielt slå, slå øhm, øhm, mødres børn ihjel. Det er ja. fucking sindssygt. Ja. Tag det seriøst. Øh, er det ikke rigtigt? Jo, jo. Det, det synes jeg virkelig. Jo, 100. 100. Og jeg, jeg synes også, at propaganda propaganda begynder at give sig en lille smule udtryk. udtryk. Vi, vi hører jo meget om ukrainerne, når de, når de har skudt et, et russisk fly ned. Problemet er, at vi hører ikke om de 100 fly, <løb> russerne skyder ned. Mm. Hvor, hvorfor er det, at vi prøver at lave den her igen? Og det er selvfølgelig, fordi vi er meget uenige med Rusland. Jeg er ikke enig med Rusland overhovedet. Jeg er heller ikke enig med, med, Ukraine. Jeg synes, Ukraine var meget, meget, meget korrupt land, og Zelensky er, er, lidt en marionetdukke, føler jeg lidt. Jeg føler lidt, hvis vi skyder penge ned i et eller andet sort hul, øhm, hvor, hvor vi kan se, at prisen stiger her. Og det kan godt være, at inde på borgen, der har de penge nok, men man kan godt se, at middelklassen, de har ikke råd til at tage til Malaga. Deres ene ferie, de har om året, hvor de ikke arbejder 9-5. Der er de ikke råd til længere, så nu er de nødt til at tage den på langt land. Ja. <laughs> og hvad fuck gider det? <laughs> kan du se, hvad jeg ja, mener? Jamen, altså, det, det er en... Øh Altså en af de tanker, som øh, jeg havde her forleden, ja. og det er også noget, jeg skal skrive lidt om, tror jeg, at det er sådan, at... Hvad hedder det nyhedsbrev? Det er bare Lydvis podcast. Lydvis ja. nyhedsbrev, tror jeg, jeg ja. Man kan signe op inde på, øh, på min hjemmeside. Men øh, hvad hedder det i hvert fald? Øh, hvad fanden var det jo? Sådan noget, som bare har råd til en bolig. Ja. Altså, det almindelige menneske skal arbejde et helt liv. <laughs> ja. For at få råd til at købe et sted at bo. Ja. Det er jo helt mærkeligt. Det er jo, er jo sindssygt. Så det er, når du er 50 år gammel, så kan du købe et sted, der lige er <laughs> ja, og, Fedt. Og det, ja, så er du 30 år tilbage Ja, præcis. Man. Det burde da være omvendt. Sådan, og nu er du 18, så, så kan du købe et sted. Præcis. Og så, lad siger, det er jo bare hele systemet, der er rigting. Ja. Altså, det er bare, at de rige rigere, fordi de rige har råd til allerede at låne mange penge, og så får de en lavere andre og sådan noget, fordi de allerede har mange penge og aktier og sådan noget. Det kan også være, at de rige, de gør, som du gør, bryder ud af hele samfundets normer, og så bare sin egen vej, og tænker, jeg gider ikke det her samfund, for det her samfund gider ikke mig. Så, ja. derfor, så, så, hvorfor skulle jeg give en fuck for det her samfund, når de altid siger, samfundet siger altid, at de rige skal pilles ned, de rige skal pilles ned. Hvis nogen sagde til mig hele tiden, du skal pilles ned, du skal pilles ned, så vil jeg da give dem fuckfingeren, mm. i stedet for at prøve at forstå det. Ja. Altså jeg er jo sådan øh... Jeg tror hvis man Det er jo den der klassiske snak med at Hvis man arbejder hårdt Så skal man også Nu har jeg jo været selvstændig Ja haft En virksomhed og De der gazeller Det vil sige det er jo gået godt Og nogle gode årsregnskaber Og alt sådan noget der Det hele ligger frit Så man kan jo nærmest bare Søge på mig ja. Og dukke det op ikke? Ja, ja. Øh, Men det, det er jo gået godt øh der havde jeg også en fornemmelse af, at fx, jeg synes noget som topskat var super mærkeligt. Det synes jeg stadig, der. Det synes jeg også. Øh, jeg synes det, det, er mærkeligt, at man skal betale mere i skat, hvis man tjener mange penge. Fordi hvis, hvis jeg tjener 1 million, og betaler 50% i skat, så betaler jeg 500.000. <laughs> Men hvis jeg tjener 10 millioner, og stadig betaler 50, <laughs> så tjener jeg 5 millioner i skat. Ja. Hvorfor skal jeg betale mere, når jeg tjener mere så, Fordi jeg betaler jo allerede mere. Ja. Altså, den synes jeg er weird. Det er den også. Øh, og det, det er sådan noget, jeg, som selvstændig altså godt kan blive sådan lidt provokeret over. Fordi der føler jeg, at det er øh, sådan lidt en straf at klare sig godt. Ikke? Det så bliver er du, en der lille bliver, straf. Der bliver ja. du straffet. Og så vil det ultra-højre, ultra venstre den røde person, vil sige til mig, jamen, lød vi kan du ikke se, at du også er ansvarlig for at bære læsset, eller du har så meget, og sådan noget. Så hvor jeg bare sådan, hey, vil du være en <laughs> <laughs> Altså, du hey, vil gå ud og tjene en egen penge. Prøv at starte din egen virksomhed. Ja, prøv, at se, enig. prøv at se, hvordan det er. Ja, prøv at se, hvor, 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 hvor fucking hårdt, hvor mange timer du skal ligge for ja. bare at tjene millioner kroner. Det er ikke bare noget, der kommer til en. Det er kræftet med benhårdt arbejde, mand. Det er fucking hårdt arbejde, og det er mit valg, at jeg... Æh, vælger at spare de penge op og, og, og fucking bløde ud af ørerne. Ja. Fordi at, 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 jeg godt vil whatever, have nogle ekstra penge, så jeg kan købe en større lejlighed, eller ja, men, men tage de... ud og rejse, eller whatever, jeg, jeg har brug for. Men at, i den tid, hvor du arbejder... nogle flere ar arbejdspladser. I den tid, hvor du noget. arbejder hårdest, der har du sikkert ikke tid til at bruge de fucking penge, du har tjent op jo. Ja. det er jo sådan, man bygger det op. Og, og, og der, problemet er, at der er ingen sådan... Der er intet argument, nogen kan komme med lige på den der som jeg har, hvor jeg har oplevet, at min mening bliver ændret. Mm. Fordi at de fleste gange, folk kommer med et argument imod det der, så er det folk, der aldrig har haft en virksomhed selv. Så de sådan, øh, kan ikke sådan helt... Øh, du ved, det, det du ved, det er ikke den der klassiske måde, hvis jeg skal løbe en maraton, så, så, vil jeg godt snakke med men ja, der ja, har, jeg løb, ved, der der ved, løbet har løbet maraton. Thomas Ratschek, hvis man snakker om jægersoldat for eksempel, det eller andet, det eller andet, en, der ja, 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 pisset. Så, sådan noget der, ikke? Det er, det er også, sådan, når man ser folk som Johannes Midt-Nielsen stå og snakke om de her ting med topskat og sådan noget, ikke? når hun køber en lejlighed til 5 millioner i Milkehavn. Mm -hmm. er, er hun ikke kommunist? Skal hun ikke give de penge ud til folket, eller hvad fanden er der Ja, Selvfølgelig så, så, er der jo, så er der jo de regler, der er, og vi spiller alle sammen otte om dem, kan man sige. Ikke? Så det er jo flot at snakke om det, selvfølgelig, altså som hun gør, og så gøre noget andet. <laughs> det handler om at spille spillet. <laughs> ja, det, er, det er et stort skakspil, jo. Ja, ja det, det, det er jeg 100% enig i. Øhm, men der er sådan lige på den front der når det hedder virksomhed der har jeg været igennem møllen også i forhold til corona hvordan, hvad der skete der og, og hvordan det blev håndteret jeg var sådan forholdsvis heldig jeg fik støtte og sådan noget, ja. så, jeg, så, så, så det løb det løb rundt øhm, men jeg ved jo der er mange andre der har haft det meget værre end mig ikke? er du altså, er du egentlig vaccineret øh, jeg fik jeg tror jeg fik en ja. eller to det ærger jeg mig lidt over, at jeg gjorde rent faktisk. Fordi at det var mere baseret på gruppepres end, ja. end, end, end det var, at jeg egentlig, egentlig havde <coughs> ind, ind, ind brugt min hjerne. Ikke? Ja, jeg følte, mig, jeg følte mig lidt som en jøde, øh, det der med, at jeg ikke tog den. Mm. som, så, så skal du, altså, du slår min farmor ihjel. Så, nej, det gør jeg, det gør jeg ikke. <laughs> jeg slår ikke min farmor ihjel. Altså, det er, altså, man har altid tænkt, at det her, det er bare en, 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 en influencer, ikke? Ja, men det er jo helt, øh, altså, jeg kan godt forstå, at det var en, en slem influencer, og selvfølgelig dem, der måske var i nærheden af, af ældre eller ældre mennesker, skulle have den, fordi at man, jeg, jeg, fik, jeg fik det jo selv, ligesom alle andre gjorde, mm. og altså, jeg blev fucking hårdt ramt af det. Og hvor jeg var sådan, og det kom jo flere bølger, så jeg blev først mega syg, og så hvor jeg havde jeg gigantisk feber i et døgn. Så gik det over, så var jeg sådan, Nå, var det bare det? Og så gik det to dage, og så kom slimen, ja. hvor jeg ikke kunne, altså hvor jeg hakkede så meget slim op, og jeg følte, at min mine lunger var at ryge ud af, af, munden på mig. Og der var jeg sådan, okay. Der er noget til det. Ja, du ved sådan, der, kan, der havde jeg ikke haft lyst til at være 70 år gammel. Så var jeg sådan, men hvis jeg havde været 70 år gammel, så havde jeg nok også fået vaccinen. Du mm. ved, ikke? Altså, så, så har så det jeg, givet mening. Så har det givet mening. Men ja, det værste var, at jeg fik det også efter, at jeg havde fået vaccinen. Så, altså, du ved, så den havde hjulpet, hjulpet, <laughs> den hjulpet. heller ikke, du ved, ikke? Synes du ikke er en vaccine? Kan du vide, hvad der sker, hvis man, øh, hvad, hvis man tager en vaccine, der kun har været udviklet i en måned? <laughs> <laughs> altså, du ved, sådan, om ja, der er sådan altså, en den forstår jeg. Du får den en gang, bum, så er det bare det. Så får du ikke polio, ja. eller. Den her skal du bare tage kontinuerligt resten af livet. Ja. Så, nej, jeg skal da ikke skyde det i min arm hele tiden. Du ved, ej. Altså, det var jo sådan en, øh, hvad hedder det, øh, det var jo en, sådan en masse psykose, når man kigger tilbage på det. Og det sjove er jo, altså, hvor, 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 hvor hurtigt vi har glemt det. Ikke? Ja. Øhm. Men det er fordi lige efter, der kom krigen i Ukraine og Rusland, jo, så man glemte det hurtigt. Ja. Det var lige efter, jeg tror, der gik tre måneder, så begyndte mm. det der jo. Ja. Det er meget sjovt tilfælde. Men altså, altså spørgsmålet er, om, øh, om, vi har, altså, om vi har lært... har øh, lært noget af det, eller om vi, altså sådan om vi har lært, hvorfor de får til vaccinerne. Jeg tror, sådan, jeg altså, tror at staten, gang, så... staten har lært noget. Det er, at vi er meget, meget nemmere at have i håndgrebet, end man lige troede. Ja. Det tror jeg. Det tror jeg ligesom at man lærer magten. Altså det, det var, jo, det er, jeg føler også lidt det er magtspil. Og måske, nu gider jeg ikke være konspirationsteoretisk, så det bliver hurtigt, når, når jeg snakker om sådan nogle ting her. Men jeg synes bare, det giver så meget, meget nemt til udtryk. Når det er man... da også okay. Det er godt content. Ja ikke. Det er, <laughs> det er, det, er, det, er, det er godt <laughs> content. altså hvad hedder det altså? Jeg, jeg ved ikke, om, øh, om jeg sådan... Jeg tror ikke, at sådan, du ved, Mette Frederiksen har haft sådan, nej, en stor Nej, plan, det tror jeg, jeg, noget, det, jeg det, ikke overhovedet. Altså, men jeg tror, de sådan har... Ja, WF, korrekt, måske? Jeg tror korrekt det der med, at de danske politikere har nok siddet bagefter og tænkt, det var sgu meget nemt. Mm. <laughs> du ved, ikke? Ja. <laughs> det, der, der, Lad os lave sku... masser af nu. Nu kan vi bare gøre det. <laughs> ja, men så tror jeg også igen, så er vi tilbage i den der med, med en bølge kommer der en modbølge. Mm. Øhm, så jeg tror, der er rigtig mange, der ligesom mig... Sådan lidt, du er i bare to vacciner. Hvis det her, det sker igen, så kommer jeg ikke blindt til at tage den vaccine. Nå, okay. Og der tror jeg, jeg tror ikke jeg er den eneste. Altså, jeg tror jeg sådan, ikke. Jeg vil ikke tror jeg, hvis det samme sker igen, skal jeg besvare Vil ikke have noget mod at, at gå på gaden. Altså, ja, men hvordan kan og, det være sådan som øh, du ved øh, landmændene? de laver jo demonstrationer i resten af Europa ikke også? Ja. Norge, Frankrig, Tyskland. Ikke i Danmark. Fordi her i Danmark, der er vi for konforme, vi har det for godt. Vi tør ikke ligesom lave revolution ting. Du ser jo ikke, øhm, det der sker i Frankrig, ser du ikke på, øhm, på nyhederne. Det der sker i Tyskland, ser du ikke på nyhederne. Eller det du ser på... Øh, på, ja, på øhm, ja, du ser ikke på nyhederne. Hvordan kan det være, at man ikke viser det på nyhederne, det der sker i omkring i Europa? Med mindre det er noget, som nyhederne er interesseret i at skulle vise til det os. Det, det, det synes jeg er lidt skummelt, på en eller anden måde. Jamen, jeg, jeg, ved ikke, jeg ved ikke hvad, hvad, nyhederne ellers kunne vise. Det er så det, jeg tænker over. <laughs> Nej, men du ved ikke... Altså, Israel, jeg... Palæstina eller Ukraine, Rusland, det er jo det, de viser hele tiden. Ja. Ja, altså sådan... Men det er jo... Det er jo nok den her med, at nyhederne har fundet ud af, at vi er jo kun interesseret i noget, der, der, ligner os selv. Altså sådan... Vi er jo ikke... Vi har været hungers noget i Afrika, jeg ved ikke, hvor mange år. Altså det... Mm, der er så en, det er også rigtigt. Du ved, men... men og, det, og det er jo den der klassiske med sådan, at... At vi kan... Vi føler det mere, når vi, når vi kan spejle os selv i, i, i dem, vi oplever, der sker, der sker noget dårligt for. Altså sådan, så er et hvidt menneske, jeg tror endda, der har lavet undersøgelser, der understøtter det. Nu, nu må man ikke hænge mig op på det, men jeg er ret sikker på, hvis man søger på sådan, noget, øh, sådan nogle forskninger omkring det her med, altså sådan at, man bliver mere emotionelt påvirket af, hvis det var hvis jeg som hvid mand ser en anden hvid mand blive slået ned, hvis jeg ser... Det er jeg ret sikker på, at du har ret i. Ja, men du ved, ja, altså, ja, ja. Ligesom, at du vil opleve det på samme måde, fordi du føler ja. den lidt mere, ligesom at børn spejder sig selv i, i egen hud, altså sådan helt klassisk, ikke? og jeg tror, det er sådan meget... Jeg tror, det er derfor, vi ser, at vi oplever medierne, som, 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 som de er, kunne jeg forestille mig, ikke? Det, altså, synes jeg, det synes jeg faktisk er en god måde at slutte podcasten på. Det har været en super god samtale. Ja. jeg synes, vi kom ind på nogle emner, der var rigtig interessante, og, og at se en anden side af dig, det er meget rart. Ja. Og du, du er virkelig behagelig menneske. Bare ja, alt igennem, det har jeg også jeg har set i din podcast, og du er bare behagelig menneske. Så det har været en, en fornøjelse. Ja, selvfølgelig. Vi. Og, øh, jeg håber, at det har været okay. Jeg, har, jeg har stukket lidt. ja, jamen, og lige måde. Og lige måde. det har du lidt. Fint. Var det ikke en time eller noget? Ja, har du stak lidt til en time og ti. Ja, jeg synes det bliver bare det spændende og jeg synes bare